Og nu kan du møde ham her. Du har drejet dig ind på særsalo, særsalo, automatisk telefonstemme. Nu ingen panik, tag en dyb indånding, forsøg at huske, hvad der står på dopsattesten, hvad klokken er og hvad du ved. Vi gider unævnlige grunde ikke tage telefonen lige nu, men når lysten kommer, ringer vi tilbage til dig. Så spyt dit navn, telefonnummer og hvad du ved ud, når vi lyder nu. Ja, så sidder du her, Kim. Hej med jer. Nu er du kommet. Det var lidt snyd før, da vi sagde, at du var her, for du var her faktisk. Men jeg kunne høre, at jeg også kunne tale grønlandsk. Det der telefonnummer, der var snakket baglæns. Ja, hvorfor har du sådan en egentlig? Det er en forretningstelefon. Der er 22 sekunder, og jeg vil have, at folk de skal lægge besked. Og det gør de jo ikke altid, så man bliver nødt til at holde dem hen med snak, til de 22 sekunder er gået. Det er det korteste bånd, man kunne få fra telefonselskabet. I stedet for, at man skræmmer dem, vil jeg sige, jeg er ikke hjemme, læg en besked. Så er der stadigvæk 19 sekunder tilbage. Hvad, alle ringer alle dine fans så ind? Nej, det håber jeg sandelig ikke. Det kan da vel ikke finde mig i telefonbogen, regner jeg med. Så bliver der ballade. Men som jeg siger, det er forretningstelefon. Altså, det er et forsøg på at få folk til at lægge besked. Sådan et apparat, der er utroligt effektivt, hvis man ikke er hjemme. I stedet for, at man skal pingpong frem og tilbage, ringe op og tænke, er han emigreret efter den sidste forfærdelige radioudsendelse for 15 minutter siden, eller er han der? En af dine fans er her, i hvert fald. Det er Amdi. Ja, det gør ikke noget. Hej Amdi. Hej Kim. Hvordan går det? Det går ret godt. Jeg er lidt rødkindet efter de sidste 55 minutter. Det er mellem 15 og 16, men jeg er da i live endnu. Jamen, du har jo også en fanklub, ikke? Det skal du ikke spørge mig om. Det er den herre, der sidder her. Det har jeg heller ikke noget med at gøre. Nej, det har du heller ikke. Har du hørt om den? Ja, det har jeg. Jeg er også med i den. Ja? Forhåbentlig endnu. Ja, du bliver nok drønet ud efter det her. Men hvad er vi skal tale om hvad? Fans og ja, vi skal jo snakke lidt om dig, ja. Nu vi har fået lukket dig op. Endelig langt om længe, ja. Jamen, idoler, det er jo noget med afstand og berømmelse og ting og sager. Og der er jo ikke meget idoleri ved at sidde her med de her hørekiks på, som man sidder med inde i studiet for at kunne tale sammen. Og så kigge på en lidt rødkindet 37-årig lille mand, der ser lidt træt ud efter en hel times udsendelse. Så der røg historien om idolet. Ja, det kan vi jo spørge Amdi om. Lad os da gøre det. Er han god nok, som han er rødkindet og halsmattet? Så man ser ud, ja, så er han der. Han har godt med røde ører og rødkinde. Han trænger til noget makeup. Det er ikke sådan, man kender ham som fra fjernsynet af. Men hvad er forskellen? Hvad gør de ved dig på fjernsyn? Det giver mig et nyt ansigt, der får mig til at se forhåbentlig plastisk fantastisk ud. Sådan at jeg kan skrælle det af, når jeg er færdig med udsendelserne, og så gå igen. Og gå mig en spasur til ned ad strøget, uden at der er for mange, der kaster vaniljeis efter mig. Men er det sådan, du kan lide ham? Hvad med make-up? Den her plastik-Kim. Er det sådan, han skal se ud? Nej, altså. Han bare er sig selv, altså forhåbentlig så. Med eller uden make-up? Ja, ja. Altså. Jamen, hvordan bliver man vild med Kim Schumacher? Ja, jeg hørte hans udsendelser i januar 1984, og der havde nogle af mine kammerater, de havde sådan en ghettoplads, der med over i klassen, og så spillede de noget boogie-musik og breakdance, og så hørte jeg den der lille diskodværv der, sidde og ævle en masse ting ud af Rocksteady Crew, og så videre, og så videre. Så tænkte jeg, hvad fanden er den idiot, tænkte jeg først, ikke? Og så senere, så begyndte jeg at optage hans udsendelser, og så videre, og så videre. Og så tænkte jeg, hvad fanden, det er selv noget meget godt musik, han spiller, ikke? Og så senere, så hørte jeg først efter hvad der var, han sad og sagde sådan nogle ting. Og det var det faktisk det, der fangede mig. Nå, det skal ikke. Det har vi andre ikke fundet ud af endnu. Nå. Man skal ligesom høre ordentligt efter, hvad det er, han siger. Altså, det er ligesom sådan en spøjs. Klap ørerne ud, ja. Men jeg tror da, at det har meget mindre med personen at gøre, mere med håndværket. Det vil jeg da håbe. Altså, hvis det der med fans skal betyde noget, så er det selvfølgelig ikke så meget om, hvem jeg er, men hvad det er, jeg gør. Det er da klart. Det er der, ikke nogen, ja, der er ikke nogen forskel på det og almindeligt håndværk. Altså, hvis der er en sneaker, som er god til stole, og man så kommer og klapper ham på ryggen og siger, det var vel nok godt, den sidder man herligt i, at den er smuk at kigge på. På samme måde med det her. Nu vi snakker om håndværk, ikke, så troede jeg jo, naiv som jeg er, jeg kunne have lukket dig til noget, ikke? Det er ligesom, I sidder med jeres manuskripter her foran jer, ja, det kan man jo ikke se, fordi der er ikke billeder på radio endnu. Så hedder det nemlig fjernsyn. Sådan er det jo også, sådan at det, jeg laver, det er jo ikke en TikTok-udsendelse. Det er jo sådan et lille tæt sammenskruet show, hvor der er ikke plads til at sige for mange ører. For der er nemlig kun 14 sekunders introduktion på hver plade. Og der har jeg lyst til at fortælle om krig og fred på fire ben. Så jeg sidder og laver det hårde benarbejde derhjemme og nærlytter pladerne og får dem til at hænge smukt sammen. Og så går jeg ind og laver det.
det mindste af udsendelsen, det er de 55 minutter, det tager afviklende. Det vanskeligste, det er at sidde og få dem til at hænge sammen derhjemme. Det er det hårde arbejde, som bliver foretaget, inden der overhovedet ryger i luften. Okay, så ved vi det. Ja. Får I en plade lige her i smasken? Der er den. Bingo. Sorte briller og med slips, og skyder måne med på en maskine fuld af chips. Imens er hans maskine blevet vild med den person, der står og vender plader på sin rejsegrammofon. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Whoa. Holly, holly, my soul's a blow. Alt for ham, der står i døren, for vi vil ind og bære de rige, unge, smukke børn. Hver ene nat om ugen er det hele Hollywood, og så er det om at nå det, for i morgen er det slut. Yeah. Og her var det så Mænd i Blåt med Speedmarker Mundkurvemix. Hvordan er de dog kommet på den tanke? Ja, det er godt at vide. Det er jo ligesom tandlægen, der kan få mig til at tie stille. Men ikke lukke munden på mig selvfølgelig. Men Amdi, hvad er det ved Kim? Er det hans snakketøj, eller er det... Du sagde, at du godt lide den musik, ja, han spiller. Ja, men det er også dels hans snakketøj. Det han siger, der er det sjove. Hvad gør du? Så sidder du og øver dig derhjemme. Altså, kunne du tænke dig at blive sådan en selv? Skal være helt ærlig, så synes jeg, jeg kunne godt tænke mig at sidde der og lege disc jockey. Og i starten, der hørte jeg meget efter, hvad det var, han sad og sagde bag mikrofonen. Så nogle gange sad jeg sådan og skrev efter, og så sad jeg nogle gange selv og sagde det, som han også sagde. Det var meget sjovt, men ligesom nu, der er det måske stille lidt af, ikke? Altså nu, der er okay, Kim Schumacher hver mandag, det optager jeg. Yt, han er færdig. Men hvordan er det at høre det, Kim? Sådan, hvordan der er det, jeg hører mig, det ved jeg sørger med. Nej, ikke dig, men altså at høre, at der er nogen, der sidder og efterligner dig og synes, at det er helt lækkert, det du laver. Jamen, det svarer jo til, at I sætter jeres lille jingle på i begyndelsen, og jeg så står derhjemme og vasker op og synger med på børneradio. Det er jo det der med, at man tilstrækkeligt mange gange kommer til at lytte til det samme, og så går man hen og bliver dus med det og synger med. Jeg tror ikke, den er længere. Det er det der med, at jeg opfatter sproget på en måde, som dansklæger ofte hader, det der med, det er sådan en slags verbalt modellervoks. Man kan lave nogle nye ord og kaste dem ud til folk, og så vil de alligevel blive forstået. Det er kunsten. Hvad er det, jeg har lyst til at sige, og hvad er det, de ude i de små hjem har lyst til at høre?
Og det er sådan en balanceakt, så hvis der er nogen, der kan huske det, der er også en af studieværterne her, der snakker om kærlig øksehug og video, mens mænd i blot var på pladetallerken. Man kan sådan huske nogle af ordene og lege lidt med dem. Og så ender det måske med, at man begynder at blive kreativ og selv finde på en del af dem. Altså, jeg ved ikke, om du kan komme på et alternativ til et kærligt øksehug. Men det lyder da lidt sjovt. Ja, jeg vil også sige, at det med altså snakkeriet, synes jeg helt klart er det. Ja. Altså, er det sjoveste i din udsendelse? Ja. Det er kunstnerne selvfølgelig kede af at høre, men jeg har ved forskellige lejligheder fået nogle bånd tilsendt, som jeg næsten ikke kunne holde ud, fordi der havde folk optaget måske 25 udsendelser og pillet al musikken ud og bare sendt mig. Og selv jeg nåede kvalmepunktet i løbet af 2-3 minutter. Hvad siger du? Du blev chokeret? Nej, jeg gik i koma. Det er nok et mere præcist udtryk. Jeg blev ikke chokeret. Jeg sådan, kan jeg ikke holde det ud. Alle de der introduktioner med Kim Schumacher manden, der gør et eller andet, som jo bare er ment som en vidighed i begyndelsen. Det var en, jeg fandt på for nogle år siden, fordi jeg tænkte, det lyder så underligt. De siger, god eftermiddag, det var radioavisen. Klokken er 15.05, og nu er Kim Schumacher i studiet. Og så kom der disco, dasko for resten af pengene. Altså. Den holdt ikke rigtigt. Så sagde, I skal ikke sige noget, jeg gør det selv. Og så for at det ikke skulle blive taget så alvorligt, ikke, så lagde jeg sproget ud i tredje person, sagde Kim Schumacher manden, der ham et eller andet sted hende. Sådan startede den. Og den lever endnu? Den lever endnu, ja, 4 år efter. Synes du, det stiller nogen krav til dig at være idol? Altså, nej, men jeg sidder hjemme på mit kontor og arbejder altså fra klokken, den er 7 om morgenen til 12 om natten, så det gør det for så vidt ikke. Nej, men altså, at vide, at der er nogen, der har startet en fanklub. Ja, det er det, jeg siger. Jeg vil godt tage komplimenten til mig, som det er den forhåbentlig er ment som, nemlig godt håndværk. Men hvis en kassedame i Irma er flink og venlig og giver en varerne, så noterer man sig også det. Hun får måske ingen fanklub ud af det, men det er også, fordi hun kun betjener en kunde ad gangen. Altså. Men jeg vil ikke tage det personligt. Altså. Jeg vil sige, det har noget at gøre med den måde, jeg åbenbart laver tingene på. Formålet er jo ikke at få en fanklub. Formålet er at lave en udsendelse, som jeg er glad for, og som lytterne forhåbentlig, i hvert fald en del af dem, er med på. Mere kan man ikke forlange. Altså, der sidder jo, jeg ved ikke hvor mange, 100.000 mennesker rundt omkring, og de er enten på lokum, eller hovedpine, eller ved at lave lektier, eller på arbejde. Og så kaster man en line ud til dem, og hvis de er med på den, så er det fint. Man kan ikke gøre sig nogen forhåbninger om, at hele Danmark sådan i 55 minutter skal elske en. Det kan aldrig nogensinde være ambitionen. Man må gøre det, man synes, man kan. Punktum. Den er ikke længere. Og så dur det altså. Men det vil også være underligt, når der er, jeg ved ikke, en halv, helt million mennesker derude, så er der vel for fanden 3-4 stykker af dem, der nok synes, at det var da vist nok meget i orden. Det er noget lortemusik, han spiller, men det er noget underligt noget, han siger. Og min dansklærer hader det. Det er et point. Hvad med dig, Amdi? Er der nogen, der har sagt, du er ikke rigtig klog, altså den skøre kugle? Det vil jeg nok sige. I starten, der klippede jeg mig også ud fra ugeblad og sådan nogle ting. Og for ikke spørge løgn, så hænger jeg dem op på væggen. Og så når jeg havde gæster hjemme, så så det nogle gange op på den der æble, og så ryste de på hovedet. Ja, jeg bliver en aldrig klogere ved. Ja, så var den fest udlagt. Ja. Og du er overhovedet ikke blevet ret meget klogere? Jo, lige her på det sidste. Der er de revet ned. Han er ved at blive voksen. Måske fordi vi skulle flytte også. Ja. De rev huset ned. De havde plakaten. Ja. Okay. Tak skal I have begge to, fordi I kom.